sidder her på Stockholm Solbanegård og vender på toget til lufthavnen. Klokken den er en halv ti lige nu måske, hvor vi flyver her klokken 12. Så lige en 40 minutter til lufthavnen, så skal vi bare stadig tilbage til Danmark. Ikke kan man høre mig, men vi er alle kommet til København igen. Vi er nede på flyet. Vi skal ind, vi skal toilet, vi skal hjem. Så har jeg heldigvis fået taget min vagt, så skal jeg nok læse lidt, ellers tager jeg op og træner. Så vil jeg det overstået, og så kan jeg begynde at læse lidt smule. Jeg har dansk eksamen i overmorgen. Øv, jeg tager det overstået. Jeg skal have lidt dansk igen. Det er fedt. Toget til Københavns hovedbanegård. Jeg kan ikke stætte det nogen steder. Så nu skal vi til København hovedbanegården, og så tager vi A-toget hjem til Buddinge. Så er på farten siden klokken lidt over 9, tror jeg. Klokken den er noget, der ligner halv to lige nu. Så det er en lille smule hurtigere at flyve. Nogle gange billigere, ofte samme pris. Jeg skal nu spise, for jeg er rigtig sulten. Jeg har kun fået en smoothie og en burger. Før man ikke tage mine pomfritter med på flyet, fordi så lugtede der for meget pomfrit. Ja, goddag, mine damer, velkommen i regionaltoget her mod Nivå via København. Vi er kommet hjem, og jeg er begyndt at lave en lille smule havregrød, eller proteinhavregrød, proteins, fanden du nu vil kalde det. Men så, som sagt, var jeg rigtig sulten, så det laver vi i 75 gram her af. Og så spiser jeg den her lille bad ting her, sådan en lille chokolademus ting, bare fordi jeg kan, så. Heldigvis fik jeg også godtaget min vagt, hvilket var rigtig, rigtig dejligt, fordi det var så virkelig stressende, jeg havde den liggende i baghovedet hele tiden. Så klokken lige nu er 20:02, og jeg skulle have arbejdet kl. 16. Det betyder, at jeg lige har en time hjemme, så skulle jeg faktisk afsted på arbejde igen. Og så skal jeg træne bagefter, og det betyder, at jeg slet ikke har lige tid til at læse op hele dagen. Så det var rigtig, rigtig fedt. Lige at tage min vagt. Jeg tror faktisk også, at spørge, om det kan fortælle den i morgen. Vi skal ikke have byen vagt et eller andet. Så jeg har også tid til det, da jeg skal op. Hvad hedder det? Om to dage, som sagt. Så nu laver vi lige vores havregrød. Sidder og slapper af lidt. Jeg tror, jeg skal arbejde en lille smule. Og så tror jeg faktisk, at vi tager op og træner, inden jeg begynder at læse. For så ved jeg, at jeg har hele aftenen til at læse, for jeg skal læse lidt, kommer ned midten, og så skal jeg læse igen bagefter. Det er jeg ikke så god til. Så det tager en lang tid, kun at læse den, efter jeg kommer hjem på træning. Men jeg lige står og rører lidt i det, så har jeg lige brugt en lille smule tykkere, så du godt kan lide den. Så kan I lige vide, jeg bruger Whey 100 fra Bodylab. Lige pænt, så bruger jeg Ultimate Chocolate. Før havde jeg Proteinella. Jeg kunne faktisk bedre lide den anden, hvis jeg skal være helt ærlig, men den er også rigtig god. Bare generelt, Bodylabs protein burde være rigtig godt, fordi det er produceret i Danmark, så kvaliteten er i top. Det er topsprut. Vi smider noget peanut butter på, og noget syre topping med mørk chocolate, og så er det faktisk klar til at spise. Til at blive spist. Grøden er færdig. Glas milk for the bones. Det kan give mælken til knoglerne. Jeg er lige vågnet efter en times lur. Jeg har lidt dumt i hovedet, men det tror jeg faktisk er mest, fordi jeg ikke har noget koffein i mig. Så det vi gør nu, det er, at vi er klar til træning, så jeg faktisk får noget koffein i mig, og så rammer vi en god indtræning. Noget, der også var sådan lidt irriterende i dag. Jeg skulle igennem security
i Arlanda, altså Stockholms lufthavn, og så fundet ud af, at min koffeinpiller havde åbnet sig. Så cirka hele den her, okay, lige se, hvor mange der er i, faktisk. Alle den her, de lå nede i min taske. Og der er flere af endnu, tror jeg. Det er nok dernede sted. Stiv. God fucking damn it, man. Jeg er en idiot. Kender I det der med, at man er 18 år gammel, og så tager man sin t-shirt forkert på? Hvordan? Hvordan? Halvanden. Så jeg følger min træningsplaylist. De 3-4 nye sange, meget voldsomme. Jeg er bare lidt sådan psykopat mode. Kom ind. Da jeg fandt de sange. Udover den helt nyeste, der hedder Inside Out. Den er ikke så hård, men de sidste 4 stykker før, den er meget voldsomme. Nej, de er så vidt. Men Oliver Kjeld går ind på Spotify. Training playlist, det uoriginale navn til min træningsplaylist. Men det er det musik, jeg hører, når jeg træner. Det er langt mest dødsmetal. Lidt smule rap, men det hørte de springer normalt altid over, så jeg tror faktisk, at den er slettet det. Men det er i hvert fald en træningsplaylist, hvis jeg vidste, at høre det samme som mig. Det pumper en for sindssygt op. Det er meget voldsomt. Hvis man ikke giver den dødsmetal, så er det nok ikke så meget for en. Jeg vil sige det på den måde. Men giv den en lyt. Og følg den. Du kan få det sygeste følger på Spotify også. Før vi begynder på noget, hvis der er en mærkelig baggrundslyd hele tiden, sådan, så er det min computer. Hvis jeg hører noget musik i baggrunden, så er det min nabo eller min lillebror, som er i gang med at tage køkkenet og simpelthen hygge sig så meget med at lytte til musik. Så baggrundslyd, dem er der nok af. Så ja, lad os bare starte. I dag skal vi snakke om noget opvarmning. Det er lige ser i baggrunden, det er bare nogle af de normale øvelser, jeg laver, når jeg opvarmer. Den her dag, der træner jeg ben, det var den 13. juni. I får også lige så til at se noget squat bagefter, men det her det er i hvert fald noget, den opvarmning, jeg laver. Udover det, noget jeg ikke fik filmet. Jeg formroller også ryggen, specielt meget ryggen, så jeg formroller benene i hvert fald, når jeg træner ben. Og så nogle gange mit bryst, hvis det passer, og jeg ikke er alt for øm. Så mere, det her er i hvert fald nogle af de øvelser, jeg laver. Vi skal snakke om noget opvarmning, og det kan man dele op i tre, kan man sige, grupper. Det kan man godt. Der er den generelle, så er der den ledspecifikke, og så er der den øvelsesspecifikke. Den generelle opvarmning er ikke noget, jeg bruger så meget. Det er sådan noget med at gå på løbbånd, det er sådan som at cykle, det er cross-træner eller ro, eller sådan noget den stil. Det er noget, hvor du får, man kan sige, din kropstemperatur op, hvilket er rigtig godt, da nogle af de processer i musklerne og nervesignaler løber hurtigere gennem kroppen. Og så samtidig så får du også smurt dine led, fordi ledbrusken opsuger noget ledvæske og smører dine led, så det er også altid godt. Og så er det faktisk også godt, fordi blodkarrene udvides i de muskler, man bruger, hvilket i sidste ende kan hjælpe med at få eller give dig et pump, så det er lækkert. Ledspecifik opvarmning er, man kan sige lidt det, I har set i baggrunden af videoen lige nu, det er mig, der fokuserer på nogle af de muskler og nogle af de led, og man kan sige, det område, jeg bruger til de øvelser, jeg skal i gang med, eller den træning, jeg skal i gang med. Så I så, jeg var i gang med at åbne min hofter, jeg strak min baglår, jeg strak lige mit forlår. Det er noget med lysken, og det er knæene, og det er anklerne, og det er det hele, den hele underkroppen, jeg fokuserer på. Og det er generelt en eller anden form for mobilitetstræning til de muskelgrupper, du skal bruge, når du skal træne. Så det er den anden, og så er der den sidste, det er øvelsespecifik opvarmning, hvilket egentlig bare, det er nok den flest kender, og det er den, hvor man starter med lav vægt, og stiger stille og roligt vægt, indtil man når sit topsæt, kan man sige. Så man ikke bare går ind på bænk for eksempel, og bare smider en 20 på hver side, i stedet for at starte på stangen sådan 10'er, og så op på 60 kilo. Så det er sådan de tre forskellige former for opvarmning. Jeg opvarmer personligt rigtig, rigtig meget, fordi jeg føler, at min led ikke rigtig kan holde til andet. Især min knæ, fordi jeg har spillet meget fodbold, og så fordi mine skuldre og albuer, fordi jeg har været en idiot i starten, og ikke fokuseret på min teknik nok. Så det har givet mig nogle problemer, men det er i orden,
Eller det er ikke i orden. Jo, det er det i orden. Men det er fint, når jeg har fået opvarmet så. Det er nu snart færdig med opvarmning, så kan jeg også lige hurtigt snakke lidt om træningen. Jeg spurgte mine så mange Instagram-followers, om jeg skulle lave low rep squat, eller jeg skulle lave high rep squat. Det blev low rep, det er ikke noget at lave så tit. Men jeg valgte 3x3, det lød fint. Jeg gad ikke lave 5x5, det var lidt for mange sæt, det tog lidt for lang tid. Så 3x3, så tænkte jeg, nok, måske, jeg satte mig nok selv lidt for sådan højt op. Jeg tænkte 125, 3x3, det kan jeg da sagtens. Jeg fik første sæt. Åh, det var hårdt. Det er det, jeg kommer til at se efter det her. Det er faktisk ikke det. Der kommer lidt opvarmesæt, og så kommer første sæt. Det var der så sket, som jeg også lige får se bagefter. Det var mit andet sæt, hvor jeg kun får 2 reps. Og verdens mest grindy rep, jeg nogensinde har scoret, tror jeg. Jeg tror, at dengang jeg fik 140 første gang, der var den hurtigere end den rep med 125. Så det er måske lidt negativt i forhold til styrke, men min ben er større, så det er jo fint. Men det får jeg i hvert fald lige at se, også med lyd, så kan I lige se min reaktion også på det. Bagefter der droppede jeg ned til 120, så puttede jeg mine knee wraps på, bare lige for at prøve det. Jeg tænkte egentlig, at jeg skulle have squattet med knee wraps igennem hele sessionen, men det valgte jeg så ikke at gøre, så jeg tænkte bare lige at køre et enkelt sæt med 120 med wraps for 3. Bagefter gik jeg ved til to forskellige sæt, lidt med hypertrofi. Hypertrofi fokuseret, altså muskelopbyggende fokuserende. Det er ingen mening, det er fint. Hvor jeg lavede et rest pause set, kan man vel godt kalde det, hvor jeg havde 100 kilo på stangen. Så kørte jeg det for 8 reps, så smed jeg den ind, så valgte jeg 30-40 sekunder. Så tog jeg den ud igen, lavede 6 reps, og det gjorde jeg så igen og lavede 4 reps. Det supersætter jeg så med nogle squat hop, eller hvad man kan kalde dem, hvor man går ned i en squat og så hopper så højt man kan. Det er super hårdt, når man lige har squat rigtig, rigtig tungt. Det er ikke noget at lave så tit, det var lige en lille idé, jeg fik fra en, der hedder Frederik, som spiller på Danmarks landshold i volleyball. Så tænkte jeg, hey, det skal jeg også lige prøve. Jeg hopper ikke særlig højt, skal lige sige, så det var ikke lige noget hurra for, men det var meget sjovt, og det fik også min pull ekstra højt op. Så det sidste sæt, jeg lavede, det var 100 igen, hvor jeg fik det første sæt for 8, de 30-40 sekunder, så fik jeg det for 6, så droppede jeg ned til 80 kilo, fik det for 8 og 30-40 sekunder, og fik det for 8 igen. Og så udsatte med hop igen. Så det var min squat session, og så gik jeg videre til det, jeg kommer til at snakke om efter de her klip. Der går jeg igennem lige hurtigt hele træningen med øvelser og sæt og de forskellige ting, jeg lavede. Så ja, det var jo egentlig det. Jo, faktisk også lige en hurtig. Der er mange, når man tænker på rest pause set, så er det normalt ikke 30-40 sekunder, man holder. Det er sådan en forholdsvis lang pause at holde i rest pause set, men jeg tænkte, eller ikke, jeg tænkte, jeg havde det, og jeg føler i hvert fald som om, at jeg synes, det er lidt federe at holde lidt længere pause, når det er et rest pause set til ben. I hvert fald sådan noget som squat, et compound movement, hvor rigtig, rigtig mange muskler igen i din krop bliver brugt. Så hvis du ikke får nok pause, så får du heller ikke nok reps, og så føler jeg lidt, det er lidt spild af tid, og du får ikke det samme ud af det, som hvis du lige havde holdt en 25 sekunders ekstra pause. Så jo, også lige en hurtig ting, som jeg også lige vil sige. Jeg læste en artikel, som lidt omhandlede det her, for jeg har hørt mange og læst flere steder, at folk med vilje ikke varmer op, fordi de tror, man er stærkere på den måde, hvilket jo, det kan man sige giver mening, fordi ens muskler ikke er blevet brugt endnu, og så tænker man, hey, så kan vi det da helt klart løfte noget mere. Men der er faktisk lavet op til flere artikler, der viser, at opvarmning faktisk gør en stærkere. Den artikel, jeg lige læste her i går, tror jeg, ja, i går morges, der havde de 3 forskellige grupper. De skulle lave et arm rep set, det er as many reps as possible, altså så mange reps, som de overhovedet kunne lave, med 70% af deres one rep max i squat. Der var nogen, der lavede ingen opvarmning, så var nogen, der lavede let opvarmning, og så var nogen, der lavede, man kan sige, medium intense opvarmning. Og det var faktisk dem med den lette opvarmning, der kunne lave flest reps. Jeg kunne måske til at sige noget forkert, det var den samme gruppe, de lavede alle de tre former for opvarmning. Så husk at opvarme. Det hjælper også på ikke at få skader. Det kan være noget værre lort, hvis man har opbygget en stor masse, og så lige pludselig er out of the game i 2 måneder, og så mister halvdelen af det. Det vil være lidt kedeligt. Så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I er så med indtil videre, og så håber I nyder resten af videoen.
Så ligger vi lige herinde i baglokalet. Nu er vi færdige med benstrækker. Der er kæmpe ben til at stå ud. Så fedt. Det jeg nok kommer til at snakke om under træning, det er opvarmning. For jeg finder også noget med min opvarmning. Så det er det, jeg regner med træneren. Jeg snakker om under træningen. Jeg filmer også kun min squats. Min squats er tilfældig hurtigt gå igennem træningen. Så efter squats, som det meste af I så, skal I lytte til noget seated hamstring curl. Der fik jeg lavet 7 sæt i alt, tror jeg. Hvor 3 eller 4 af dem supersættede jeg med en eller anden form for leg extension. Mærkeligt sæt, hvor jeg kører måske 30 for 10, så går jeg op til 40, så kører jeg 5, så går jeg ned til 25, så kører jeg 10, og så går jeg til 35, så kører jeg 5. Det er hurtigt skrevet ned, eller jeg hører det igen, eller sådan. Det var i hvert fald dem, 3 sæt, jeg kørte det. Så supersættede jeg det sidste sæt, line hamstring, side hamstring og leg extension. Hvor på leg extension lavede jeg 60 for 5, 50 for 6, 40 for 7, 30 for 8, 20 for 9, 15 for 10 på hvert ben, med et ben ad gangen. Og så gik det videre til noget leg press set af 15, 12 til 15, supersæt med reverse hack squat, så der rammer mere forlårene. Der lavede jeg 5 sæt, hvor jeg til alle sidste sæt, der lavede jeg dobbelt drop sæt på begge, og der var jeg oppe på noget, der lignede en 60 reps her. Så det var rigtig, rigtig fedt. God træning, mit ben gør. Folk der ryger og smider sine skodder. Jeg vil egentlig cykle forbi og smide skodder. Lige der kører det op. Jeg skulle have en flad. Helt seriøst. Hold kæft du en taber hvis du gør sådan noget. Helt seriøst. Så hjemme er vi med i tasken her. Jeg tror jeg lige tager bad først, inden jeg begynder at lave noget mad. Men vi skal have nogle tykstørrelsesbøffer med noget ris, tror jeg. Og så noget salt i. Så tager jeg noget iceberg i, og så ser vi lige hvordan det er. Jeg fik inspiration fra Regan Grimes, som du kender ham. På hans Instagram, så tror jeg vi lige vil prøve. Fællestedet lytter vi til, mens vi laver noget aftensmad. Hver koger, risene skal koges. Jeg skal starte nogle tykstørrelsesbøffer. Så tror jeg, vi er klar. Skal vi skåre lidt salat, så putter vi noget salt oven i, rødt rundt. Og så tror jeg først, det er færdigt. Så det bliver aftensmaden. Jeg viser dig, når det er færdigt. Og så snakker jeg også lige hurtigt om macros på måltid. Jeg håber, I kan høre mig. Aftensmad. Disse her er 150 gram tykstørrelsesbøf, så har vi noget 125 tørt gram ris, ca. 250-300 gram kogt, men 125 gram tørt, det er normalt, der skriver ind i mig fitnesspad. Så har vi 2,5 spiseskeet her salsa, og så putter jeg lige noget salat i for at gøre den lige smule crunchy, så det ikke bare bliver soft på soft. Og det er det, så tror jeg lige, at jeg tager noget salt på, og så er vi klar til at spise. Så det bliver aftensmaden. Jeg skriver lige ind i My Fitness Pal, så kan I lige høre macrosene bagefter. Jeg drikker noget light sodavand til. Husk, man må godt drikke light sodavand. Der er ikke noget galt med det. Kolleger sammen. Jeg sidder lige her i vinduet, mens det er åbent. Jeg har lige været bad. Det er rigtig dejligt. Jeg slutter aftenen af med sådan en her. Hvad er det her? 177 kalorier. Jeg skal nok lige lave klip hurtigt bagefter med macros. Ellers kommer det til at stå på skærmen herovre et sted. Så jeg begynder at redigere den her video nu. Det vil jeg nok gøre indtil 2:30 i aften, og se om jeg kan gå så meget færdig som muligt. Det jeg så ikke kan lave, det er commentary, jeg læser vil lave over træning. Det gør så i morgen tidlig, men min plan i hvert fald. Så vil jeg stå op lidt smule tidlig, så jeg kan nå det. Det eneste problem med det er, at der nogle gange lyder jeg meget træt om morgenen, og så lyder jeg ikke så spændende, og så er det ikke så fedt at høre på, når jeg bare sidder. Så det kan godt være, at jeg lige restænker den på en eller anden måde, gør den senere dagen. Men jeg vil gerne have videoen op i morgen. Så det er lidt planen at gøre det tidligt, så det er i hvert fald planen. Jeg skal nok også rydde lidt op, fordi fuck, der er meget hovedet hen, så. Men jeg vil egentlig bare gerne sige mange tak, fordi I gav os med. Tusind tak for alt support. Vi er næsten op på 4.000 subscribers. Så hvis du ikke er subscriber nu, klik den subscribe button og følg med. Jeg uploader ikke super mange videoer efter tiden. Jeg har eksamen i overmorgen. Jeg har ikke læst under nu.
Men jeg fejrer den 21. Der får jeg hue på. Som jeg faktisk også sidst set. Det kan godt være, at jeg viser den i næste video. Men mange tak, fordi I gør så med.